Velkommen til endnu en video. I den her video, der skal jeg simpelthen tale noget om spændende ingrediens. Og her har vi tale om klisterismel. Så hvis du elsker asiatisk madlavning og søger efter et glutenfri meltype, så kan jeg helt klart anbefale den her video til dig. Klisterismel, det er en type mel, der er lavet på klæberis. Også kendt som sticky rice, når det skal tilberedes, hvilket gør, at det er utroligt populært i det asiatiske køkken. Og så tænker du sikkert, hvad kan jeg bruge klisterismel til? Som sagt er det en nøgleingrediens i asiatisk madlavning, særligt den her populære mochi-kage. Hvis du ikke har hørt om mochi-kage før, så er det faktisk en japansk dessert, der er lavet på klisterismel. Og den har den her seje og lækre tekstur. Hvis du gerne vil hoppe med på bølgen i forhold til den her mochi-trend, og gerne vil lave fra bunden af, så er det faktisk klisterismel, du skal bruge. Så er klisterismel ikke kun til traditionelle retter, blevet rigtig populært i moderne køkkener, især hvis du godt kan lide at lave glutenfri bagning. Næste gang du vil ud i noget glutenfri bagning, du kunne være brød, pandekager, desserter, så prøv at se, om klisterismel kan være noget for dig. Selvfølgelig kan du finde klisterismel inde på pandesia.dk. Der er hurtig levering lige til døren. Og du må have en rigtig god dag, og vi ses til næste video.